at jeg igen, hva? Måske I skulle sortere jeres affald ordentligt. Og rigtigt, ikke ret? Vi skal jo helst have nogle kugler i kommunekassen, ikke? Jamen, det skulle jo nødigt koste os penge, bare fordi I smider jeres affald den første bedste container, I ser, ikke? Husk lige på, kære venner. Der er penge i skidtet. Men kun, hvis det bliver lagt i de rigtige containere, ikke? Forstår I det?